Jo, nu kører den. Ja. Ja. Så skal vi også snakke lidt om kost og sundhed. Ja. Det hænger jo sådan tit sammen med, at hvis man spiser noget usundt, så bliver man også træt, man bliver søvnig, man bliver kedelig. Hvorimod, hvis man spiser noget groft brød, får det rigtigt til morgenmad, spiser masser af grøntsager og frugt, så kan man måske blive lidt mere frisk. Og det hænger også tit sammen med, at når man er frisk, så man hellere lærer noget. Hvis man er tvask og noget, så sidder man bare og hænger. Mm. Det er klart, at nu er jeg voksen, så for mig har jeg været igennem en hel livsstil med at tabe mig en masse kilo, og jeg er mere bevidst om, at jeg putter ind i munden. Det er der mange forældre, der godt kunne tage at lære det. Ja, særligt med deres børn. Det kunne være, at de skulle i stedet for en pukke slik, skralde nogle grøntsager og nogle frugt til deres børn og skære det ud. Det er ligesom lidt sjovere ligesom at læse. Det er behøver ikke være så alvorligt. Det behøver frugt og grøntsager heller ikke. Så hvis man skærer de her ting ud, så tror jeg, at børn synes, det er sjovt. I stedet for bare det hele skal være kerner og kerner i alt brød og sådan noget, så kan man jo måske putte nogle gulerødder i nogle brød, så de kan se, at det ikke behøver at være lidt brød. Ja. Så fordi, at når man skal sidde og læse det her, så skal du skal i hvert fald være frisk, fordi at hvis du er træt og uoplagt, så kan du lige så godt lægge væk i min verden. Ja. Og det synes jeg, man ved at få de her sunde vaner, og dem skal du have allerede fra barnet, vil jeg sige. Men så hvad hygger du med, Søren, som du kan anbefale videre? Jamen, jeg hygger mig med, at nu er det klart, at når der er ærtesæson, så skører jeg mange ærter. Jeg spiser mange jordbær, jeg spiser mange brombær. Men jeg kan også skære gulerødder, skære dem ud, skære melon ud, alle mulige slags grøntsager og frugt. Det er sådan min snack, og det lyder måske lidt åndssvendt, men at dufte det, kontra at skulle spise en is eller slik, det er for mig, det er nok. Mm. Det er ikke sikkert, det er for alle, men det har virket for mig, og det tror jeg også. At hvis jeg satte en skål slik foran 10 børn, men hvor jeg så tog en masse frugt, jordbær, brombær, blåbær, og tog en masse grøntsager og skar dem ud i alle mulige sjove ting, så tror jeg stadigvæk, at frugt også vil blive spist. Ja, på lang sigt er det jo nok det, man faktisk godt selv kan mærke i kroppen også, ikke? Ja, at man får det bedre. Jo, jeg får det meget bedre. Jeg skal ikke hjem og sove og sådan noget. Det skulle jeg før, jeg var træt. Jeg kunne aldrig finde på, at for eksempel, jeg var på ferie, det var ikke læse. Nu læser jeg bare bøger, altså. Ja. Bare lægger mig ned og kan læse, ikke? Ja. Det synes jeg. Det er noget med kosten, og man er frisk og frejdig. Især når du skal læse, og når du skal stave, fordi du skal koncentrere dig. Ja. Og hvis du bare får noget yoghurt med et eller andet ovenpå, eller Nutella med en hvidt franskbrød, så er du ikke, i min verden, så er du ikke frisk. Så bliver du bare pumpet med sukker. Ja. Så man kan sige, at de kampe, du har taget i dit liv, ud over læsning, så har du så også taget en kostkamp. Ja, det er 6 år siden, der vendte jeg hele mit liv på hovedet. Eller 360 grader, som jeg siger, ved at vente fuldstændig ingen kage, ingen slik, ingen chips, ingen is. Det behøver man ikke, men i min verden, så hvis du var så overvægtig, som jeg var, så er du nødt til at tage nogle valg af livet, det valg, jeg så gør. Det skulle jeg nok ikke op for 20 år siden, og jeg håber, alle, der er overvægtige, vil tage imod det. Så man får at vide, det vil nok være en god idé at tabe sig, så skal man tage imod det. Man skal sige det på en pæn og en pæn, sød måde, i stedet for bare at sige, at du skal tabe dig. Mm. Du er også fed og tyk. Det hjælper absolut ikke noget, når man har måske dårligt selvværd som overvægtig. Så hænger det tit sammen. Så man skal sige det på en pæn og en måde, man gerne vil have. Måske man er her mange, mange år endnu. Hvad er det, der har gjort, at du er standhaftig at blive ved? Altså, er der nogen, der har støttet dig, eller hvordan? Ja, det i starten var der, men alle synes jo, det var en super idé, at alle støttede mig i det, og kan man sige, lige meget hvor jeg var, så vidste alle, at jeg var mange af i dag, jamen, de har købt frugt til mig, ja. Selvom der er kage, slik. Altså, ja, man skal ikke fjerne det her, fordi jeg ikke spiser det. Nej. Tværtimod, så er det for mig, at hvis man sætter på bordet, så er det også at provokere, og det synes jeg er fedt. Altså, så kan jeg bare sige, at jeg kan dufte det væk. Altså, det kan 5 år på lang tid, det kan de ikke, men det kan jeg. Mm. Og det siger måske lidt om dem, men det siger mig. Ja. Så for mig er det også fedt nogle gange at bare blive provokeret med alle de her ting der. Mm. Som slik og kage og is og noget
skal ikke lyde noget hen med, at her om sommeren er soft ice, det er mit liv, det er selvfølgelig svært, men så går jeg bare, så forsvinder jeg bare, så går jeg væk fra det her område, hvor soft ice er. Ja. Så er det bedre, i stedet for at sidde og blive fristet. Ja. Hvor mange kilo har du tabt nu? 74. 74? Ja. Du er sat med sig. Jo, tak. Så, men det er selvfølgelig en livsstilsændring, som det er virkelig for mig. Og dem, der siger, at den måde, jeg har gjort på, det er ikke den rigtige, så skulle de jo prøve at se mig før, så er det min verden, så er det det rigtige. Altså. Ja. Det er, men det må også give dig noget, selvom du bliver ved, kan man sige. Ja, ja, men altså, nu kan man lige sige, lige nu er jeg på supergården. Hvorfor? Ja. Altså om sommeren. Hvorfor er du på supergården om sommeren? Jo, fordi nu bliver jeg udsat for en masse ting om sommeren. Ja. Man skal ikke gå på kur i januar og februar. Det skal du gøre i de tider, hvor du bliver provokeret til det. Så i sommerferien, der blev der udsat for alt mellem jul og nytår, eller i november og december. Mm. Så jeg blev udsat for en masse ting nu. Det er klart, at nu har jeg været på den her kurs flere gange, så jeg kan en uden af. Ja. Så jeg ved også, hvor der er krise, hvor der ikke er krise. Ja. Men det er bare, det er let for mig nu, men det var det ikke i starten. Du må have en jernvilje uden lige. Ja, det har jeg også, og så tror jeg, med at jeg tabte mig, så kommer det her stave- og læsekursus, der får også blod på tanden at sige, at jeg kan jo godt stave, jeg er ikke helt bag dansen. Nej, det er det i hvert fald ikke. Så der får man også noget succes, og især når du er som voksen, kan man sige, der får jeg også noget succes. Jeg fortæller alle det og lægger det frem, og som også at nogen har skrevet til mig, som jeg ikke kender, at nu kan deres børn se, det måske ikke er så dårligt, at man ikke kan stave, men så kan man nogle andre ting. Mm. Så min far skrev, at min søn blev helt vildt glad, at der var også en voksen, der havde svært ved at stave. Ja. Og det han har han svært ved at sige, at der er ingen voksen, der har svært ved det. Jo, det er der. Så jeg synes, at alle voksne, der har svært ved det, fortæl det nu. Det kan være, at man kan hjælpe nogle andre børn til at komme til det her læsestave. Men også det der med, at man gør noget ved det, ikke? Det er jo skide sejt. Ja, man kunne bare vælge at sige, det ville jeg ikke gøre noget ved, men nu havde jeg også en chef dengang, som støttede mig 100% i det, og stadigvæk, selvom han ikke er i banken, men jeg spørger til det, og det er der, jeg har ham evigt taknemmelig for. Ja, nej, det er dejligt.